Jeg er i dag taget på besøg hos den lokale lærer, journalist, skribent med mere, Hans Vendelbo. Og Hans, du har en passion for Andersen og Company. Din samling er faktisk komplet af Andersen bladet tilbage fra 1949. Ja, det er den lige blevet, og man kan sige, det, det har været kostet overvejelser at lade den lige komplet, vil jeg sige. Forleden dag, der tog jeg springet. Jeg har samlet 35 år og har indtil forleden dag manglet to blade. Men så tog jeg springet og sagde, at nu prøver vi altså at våge, fordi, og frygten bestod jo i, hvad sker der den dag, jeg så faktisk har den komplet? lidt ligesom store stykke ulv, det tror jeg, kommer kom til at sige på et tidspunkt. Lidt ligesom store stykke ulv, den dag han faktisk fanger de tre små grise, og måske også kan spiser dem. Hvad skal han så lave? Så har han jo ligesom mistet mening med, med, sit, med sit livsprojekt. Jeg siger ikke, at mit livsprojekt er at samle på Anders Ann, men det har fulgt mig i 35 år, der har jeg jagtet, og nu gør jeg det pludselig ikke mere, for nu har jeg dem. Og Hans, vi står i øjeblikket i dit øh, soveværelse faktisk, og det første, du ser, når du slår øjnene op om morgenen, det er den her kæmpe samling af Anders Anblad. og du har tidligere fortalt mig, at øh, når du så har set den, så kigger du også lige over på konen. <laughs> det ja, ja, nu, nu lytter hun måske med jo, så nogle gange gør jeg det også den anden række vil jeg sige. Men men det er jo det er både en nød at det det er heroppe, men også selvfølgelig fordi det står mit hjerte meget, meget nær den her samling. Den den er jeg bliver begejstret så over at kigge på den og, og røre ved den og sanse den. Det er en det er en sans, sanselig samling. Men øh, hvorfor fik du den her ikke kun interesse, men passion for Anders og Co for 35 år siden? Jamen, I virkeligheden har jeg måske haft den før det. Altså, det stammer fra min far. Uh, han var syv år, da det første blad kom i Danmark. 1. marts 1949. Og uh, dengang fik han det af min farmor. Uh, og fik de jo så hver måned, som det kom dengang. Og samlede på dem og var glad for dem. Og da han så flyttede hjemmefra som 18-19-årig, så inviterede min farmor og så gav hans unger ind uh, for at læse Anders Handblad og få med og glas saft. Og hvis ikke de var færdige med bladet, skulle de bare tage dem med hjem. Så der forsvandt stille og roligt uh, den komplette samling af Anders Handblad. Så flyttede min morfar sammen, og fik min storesøster, og de begyndte jo så at få bladet fast med posten. Så der var ligesom kontinuerlig samling fra midt i 60'erne frem efter. Og jeg er født i 73, og frem efter har jeg så altid haft bladet. Men stille og roligt, så begyndte jeg jo at samle de her gamle blade sammen, antikvarisk og på loppemarked, og har så fået rekonstrueret samlingen nu. Så jeg har fået det med modermælken. Jeg lærte at læse gennem Anders det er der så mange andre, der har også. Så det ligger dybt i mine, mine, mine knogler. Hvad er det, der er interessant ved Anders Jamen, det, er jo, det er jo en kulturel ramfe, referenceramme uden, uden lige. Altså, både er der mange sproglige udtryk, som, som vi jo går med til daglig. Altså, Timbuktu og Oden og, og Hellige Grav. Der, der er mange af de her ord, som, som kommer fra Anders And Men samtidig, så kan vi jo alle sammen genkende os i, i Anders And. Det kollegiske humør, den evige pengemangel. Øh, alle de ting, som, som vi hver især på vores plan går og tumler med, er jo set her i. Og vi kender også alle sammen ham, den skide irriterende fætter, som hele tiden vinder fedt og højben selvfølgelig. Og måske ikke også, at vi har en eller anden person, som har lige præcis de muligheder, som vi ikke selv har, men ikke gider give os den, onkel Joachim. Så vi kan se os selv og vores familie i Anders Bladet. Og herinde bag ved glaslurene, der ligger altså alle eksemplarer af Anders og, Ander der er udkommet i Danmark, lige fra det første eksemplar i 1949 og så til det her eksemplar, der kommer her i uge 22, 2016. Hvor mange blade er der? Altså af Dansk Andersand og Company grundbladet, grundstammen i, i Egmont-koncernens udgivelser, der er der kommet med bladet i U22 3146 forskellige Andersandblade. Dertil kommer der også alle de her ekstra hæfter, månedshæfter og hæfter øh, og B-hæfter hedder det også. I min samling her ligger der i alt små 4.000 forskellige hæfter. Og det er jo mange gange sådan med samler, at øh, bladene, de skal helst ikke være læst, de og ikke være revet i tur osv. Altså på hvilket niveau er du? Altså min samling er en brugssamling. Jeg har, jeg har læst dem og bladet i dem og frydes jo over dem og tager dem gerne ud. Og, og ungerne må gerne læse i dem også med respekt. De må ikke øh, bugte dem bagover og have dem. De helst de heller ikke øh, sådan, læse dem i sengen, fordi der kan ske så mange æseløer og ting og sager skal ikke være klippet i dem, ikke være tegnet i dem, øh, men, men altså, det er en, en brus samling. Så de samlere, som går efter den her mint-udgave, som det hedder, hvor man ikke kan se brugsspor i ryggen, hvor der ikke er, en, er spor af måske en lille smule rust på de ellers ældste hængsler, der er jeg ikke overhovedet ikke. Hvordan har Anders Sandbladet så udviklet sig siden 1949, lige bortset fra prisen, der er gået fra 75 øre til små 30 kroner? Uh, ja, altså, alle, eller mange kender jo sikkert en, en Anders Sand-tegner, der hedder Karl Barks, som havde sin storhedstid i, i 50'erne, op til, til slutningen af 50'erne. Uh, og man kan sige, at det er ingen hemmelighed, at min store kærlighed, de allerbedste blade sådan, i min optik, det er lige præcis de danske Anders fra uh, 51 og frem til cirka 59. Uh, det, det er der de store historier, og det er også derfor, de, de historier, som faktisk jo kom med i den danske kulturkanon sammen med Adam Øenslæg Skuldhornene, der er sådan, noget, sådan en Andersand historie, der kommer med der, stammer fra den periode, hvor vi virkelig har grundfortællingerne i, hvordan man, man sig her i verden. I dag er bladet jo stille og roligt udviklet sig til sådan et, et, ungdomsmagasin et eller andet sted. Der er kommet vidtigheder med ind, der er kommet brevkasse, der er kommet en masse andre ting, som egentlig ikke har noget med et -blad at gøre, sådan, som det var i gode gamle dage. Så, så der er en udvikling af spore, og man kan sige at i dag, så går det også i retning af, at man lige så godt kan læse det på appen. Det er i hvert fald det, som, som øh, Egmont gerne vil have os til at gøre. Så, så lurer mig om øh, den type Andersandblad, man kan købe nede i kiosken. Den vi kender fra øh, Tandens vinterværelse, så det måske er en historie blot om få år. Nu har du så alle de her Andersandblade, som sagt, tilbage fra 1949. Altså, hvad, hvad skal der ske med samlingen? Den skal bare øh, stå, og så kan du gå og glæde dig over den. Jamen, altså på sigt, så vil jeg da håbe, at jeg formår at give den samme begejstring for Walt Disneys univers videre til mine unger, som, som jeg har fået fra min far, og det er da, til tilsyneladende lykkedes i øjeblikket. Jeg har tre unger, de to store, de er rimelig ligeglade, men lillepurken på, på seks år, han, han begejstrer så vil gerne have godnathistorie foran os. And. Så jeg håber, der er en aftager. Sådan en samling her altså, er den penge værd? Det er den ganske givet, jeg ved det simpelthen ikke, altså det er jo lige paveri, det er meget sjældent der bliver solgt komplette samlinger, også fordi hvem er det lige der skal købe dem, og dem, der er også, en del af det, det er jo det der med at samle selv, det er den sikkert, altså jeg ved det simpelthen, jeg ved det simpelthen. Jeg ved det ikke, jeg, ved, jeg aner det ikke. Kunne man i dag starte forfra og så opbygge en, en hel samling som du har den her, eller er det ved at være passé? Øh, altså, det kan godt lade sig gøre. Der er nogle blade, som er sjældnere end andre, fordi opladstallet har jo svinget øh, igennem både øh, hen, over, øh, hen over de, de 60 år, bladet er udgivet i, men, men jo også på enkelt nummer er der, er der svinget rigtig meget i Så der er nogle årgange, og der er nogle særnummer, man skal, man skal være heldig for at finde i dag, men alt kan lade sig gøre. Ja, for du har fortalt mig, at opladet faktisk har været op på en kvart million. Ja, i, øh, i starten af 70'erne, i 72 tror jeg, det var, der var, var opladet helt op på 220.000 øh, med et estimeret læsertal. Der var jo flere læsere, der var familie, der kunne læse det også, øh, på, på, op mod en million. Øh, I dag er opladstallet ca. 37.000, så det er jo for nedadgående. Han sagde lige her til sidst, hvad er efter din mening den bedste Anders historie Jamen, det er jo Karl Barks. Altså, man kommer bare ikke ud om Karl Barks. Ingen før og ingen efter ham. I 1952 lavede han en, en historie, som på dansk hedder Hvem, hvad, hvor Hvor Rip Rup overtager en uh, deltagerplads i en quizkonkurrence Som egentlig Anders har vundet Men uh, kvæg, han jo altid er uheldig Så uh, kommer han til at gøre nogle uheldige ting, som gør, at han mister uh, pladsen Og Rip Rup kommer så ind og scorer hele, uh, hele, uh, hele pladsen Og løber med den store guldmedalje En fantastisk historie, som lige præcis rammer ind Hvad det er, <laughs> hvad der sker, når man er uheldig Og jo, der har nogle unger, som bare, måske er lidt smartere end en selv